Jeg har valgt at lave en bevægelsesanalyse af et overslag. Om lidt så skal vi se en video, hvor der er to mænd, hvor den ene han agerer modtager, og den anden han er udøveren. Det bliver den video, der er udgangspunktet for min analysedel her. Freja og jeg, vi har desværre ikke nået at filme os selv lave det her spring, men vi vil rigtig gerne have overslag med i vores praksisdel til idrætseksamen, så derfor har vi lige valgt at gøre på den her måde. Lige til en start, der vil jeg prøve at beskrive de bevægelser, vi ser her i videoen. Vi ser, at han laver et tilløb for at generere noget fart og noget kraft til springet. Han laver et tobensafsæt, hvor han starter med let bøjede ben, og armene de er strakt ud foran ham. Og så har han håndledene bøjet, så de er klar til at tage fra i underlaget om lidt. Så laver han sit afsæt og sætter hænderne i skumplinten, og så laver han en kipbevægelse, som fører ham rundt i en rotation og hen til landingen. Han lander på begge ben, og med let bøjet knæ, så han kan absorbere stødet og lande i balance. Springet det er inddelt i 3 faser. Vi har først afsætsfasen, som er her, hvor man kommer fra sin udgangsposition og skal til at lave den indledende bevægelse, så man kan få genereret noget kraft og noget energi til afsættet. Så har vi svævefasen, hvor det er her, vores rotation den sker, og i overslaget der er det en rotation om den horisontale akse. Så har vi til sidst landingsfasen, hvor man igen lander med fødderne i underlaget og også absorberer stødet. Hen imod afsætsfasen, der ser vi, at han laver det her tilløb, hvor han lander med let bøjet knæ og med armene foran sig. Her er det primært hoftebøjeren, som er aktiveret, og den arbejder under forkortelse og sørger for, at benene de er trukket op under ham, og at overkroppen også er lidt fremover. Armene de holdes strakt og lidt opad, og de er klar til at bevæge sig ned mod skumplinten, sådan at der kan genereres noget energi til den her rotation, der skal ske om lidt. Her der er det primært armstrækkerne og den brede rygmuskel, som arbejder, og de arbejder statisk og sørger for at holde armene i den her position. I det der sættes af, så arbejder knæstrækkerne, de arbejder under forlængelse og sørger for at strække knæledet og generere noget kraft i afsættet. Lægmusklerne de arbejder passivt, og de understøtter den her strækning af ankelledet og giver også noget stabilitet og noget styring i afsættet. Når vi så ser nærmere på svævefasen, som er den del, hvor rotationen sker, men i det hele taget den del, hvor fødderne ligesom er løftet fra underlaget, så ser vi, at hænderne eller armene, de trækker sig ned mod skumplinten, og der laves også et kip i hoften. I det hænderne, de føres ned mod skumplinten, så er det den brede rygmuskel, der bevæger skulderledet og trækker armene ned. Her der støtter buemusklerne også op om bevægelsen, og de arbejder statisk, og det gør de for at opretholde kropspositionen, så vi ikke falder sammen. Så sker der det her kip omkring hoften, hvor den store sædemuskel den arbejder først i kippet under forkortelse og sørger for at strække hofteledet, og så bagefter under forlængelse kort før og under landingen. Buemusklerne de arbejder her i kippet først under forlængelse, og hjælper med at generere noget energi til rotationen. Hasemusklerne på bagsiden af låret, de arbejder passivt, og de understøtter strækningen af hofteledet og stabiliserer kroppen rundt i bevægelsen. I det armene de så slipper underlaget, så sørger brystmusklerne for at bevæge skulderledet, så armene de føres frem og ind foran kroppen igen. Til slut i svævefasen og hen mod landingsfasen, så arbejder buemusklerne under forkortelse, og her arbejder rygstrækkerne statisk og sørger for, at der bliver opretholdt en god kropsposition, og at man ligesom lander i balance, eller at man er i balance inden landingen. Når vi så ser på landingsfasen, så ser vi, at der er en masse kraft, der skal absorberes igen, så vi får en sikker og en stabil landing i balance gerne. Her der har knæstrækkerne og hasemuskulaturen til opgave at stabilisere knæledet og ligesom sørge for kontrol i landingen. Den store sædemuskel den er også aktiv, og den hjælper med at stabilisere hoften. Så har vi skinnebensmusklen og lægmusklen, som også er aktiv og sørger for at stabilisere fodledet, og ligesom sørge for, at foden den også kommer ind i ret position og er klar til at tage fra på underlaget. Og derudover så har vi kernemuskulaturen, altså vores buemuskler og vores rygstrækkere, som også er meget aktive, og de sikrer ligesom, at vi har en stabil core og opretholder en god position, en god kropsholdning, og at vi kommer ind i balance i landingsfasen.